Vi kører. Den kulturbegivenhed, som jeg var anbefalet, står lige her. Og det er min kære gamle lærer, Nicolai Jankov, som jeg har kendt i 42 år, og som er 80 år gammel, og som er en veteran i den ægte bulgarske folkmusik, der hedder trakiska. Det er så autentisk, som balkanmusik overhovedet kan blive. Og til højre har vi her Ivanka Bogdanova, som er vores sangerinde, gift med Nicolai Jankov, hun er en værre krudtugle. Og så er der Ivan, som spiller trommer, og Rumen, som spiller harmonika. Og han har så mange kræfter, at han kan rykke midt over i et træk, hvis han ellers vil. Det vil han jo nok ikke. Og så har vi en veteran, som er min Jukagir, der har spillet med os i mange år. Og så har vi Tinko, der spiller trompet på sækkepibe. Og hvis I vil høre, hvor vi spiller, ja, så spiller vi i aften i København i Global. Og ellers skal I gå ind på min hjemmeside, der hedder www.peterbastian.dk. Ude til højre er der en turliste, og der kan vi se, hvor vi ellers trykker den af. Jeg håber, vi ses. Og så vil jeg gerne give stafetten videre til min gamle ven, Thor Nørretranders.